alle sammen. Velkommen til en ny video her på kanalen. Der skal vi lave åbne sådan en her celebration madpakke. Det har jeg glædet mig meget til. Her har vi tre promokort og en gigantisk stor mønt. Sådan, og ja, det er Hydreigon, Mimikyu og Light Toxicity. Min yndlings er Mimikyu, altså den her. Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvad for en jeres yndlings er. Okay. Men så har vi nogle pakker her. Men ja, jeg har startet lidt på forhånd, så vi har desværre kun 5 pakker, fordi jeg ikke kunne lade være med at åbne en af pakkerne. Men ja, prøv at se, hvad jeg fik. Jeg fik ikke noget godt. Desværre. Nå. Så har vi 2 Battle Styles pakker. Nej, den Battle Styles er ved et voltage, mener jeg. Ja. Og så har vi en masse ting hernede. Klistermærker. Og så en bog, hvor man kan putte klistermærker i, eller tegne i, eller hvad man nu har lyst til. Nå, det er sådan lidt ubrugeligt. Og så har vi en mappe. Synes jeg er meget fed. Og så har vi selvfølgelig den her mega fede æske. Åh, der er også noget nede i bunden. Det ved jeg ikke lige mærke. Sådan en her, hvor der står noget om de tre. Hvor man står sådan lidt. Lad os få stillet kassen ned. Og så... Hov, væk. Men det her så... Altså, Celebrations er næsten fuldendt for mig. Eller, ja... Mig og Asger. Hvis det er os, der har kanalen. Ja. Vi er så... tæt på at fuldende. Vi mangler kun 2 kort. Det er så også de 2 mest bedste. Det er Flying Pikachu VMAX og så man kan se noget skinne dernede i bunden. Groudon, Cosmo, Lugia. Sådan der, som er Center V. Den havde vi desværre i forvejen, men ja. Så lad os tage Battle Style. Så tænker jeg, at vi slutter af med den her ved Voltage. Ja, den åbner lige. Okay. 1, 2, 3, 4... To the back. Hov. Kodekortet, det hedder. Og det skal indlægge. Okay. Jamper. Hov. Shit. Hov. Shit. Men hold da op, hvor den fed. Hvad er det for et kort? Den har aldrig set før. Ej, den er mega fed. Åh, så i Battle Styles. Ej, den stiller vi lige her. Åh ja. Den gør også lige stiller, som er Cinta her. Hov. Den faldt ned. Og så, som er Cinta. Og så de her, de 3... andre. Dem gider vi ikke rigtig. Okay, så lad os bare se de andre kort. Rotten er faktisk fed. Det var lidt en fejl. Så lad os tage Celebrations pack nummer 2. Okay. Ivytor. Palkia. Venusaur. Ej, den manglede jeg også. Altså, jeg mener for main-sættet, når jeg siger, at jeg kun mangler 2 kort. Men den her, den havde vi vist ikke. Nej, hvad? Fedt.
3 puls ud af 3 pakker. Udover selvfølgelig den, jeg ikke åbnede på video. Ja. Det fik jeg ikke. Nå. Celebrations pack nummer 2. Eller 3. Alt efter, hvordan man siger. Cosmo. Ej, den her igen. Den havde jeg i forvejen, men alligevel altid fedt med et classic. Så kan vi også stille den. Der. Selvom vi har den i forvejen. Men nej, hvor dejligt. Vi får nogle gode puls. Vi går selvfølgelig. Lige nu går jeg efter Golden Mew. Og selvfølgelig Flying Pikachu VMAX. Fordi at det er de to, jeg mangler. Åh, Rocket Zapdos. Den har vi i forvejen. Men det havde vi også med den her Color Duo. Men den er altså også fed nok. Så har vi kun en par. Så har vi kun det Vivid Voltage Shot, den her, tilbage. Xerneas, okay. Xerneas, Groudon, Reshiram, og Lugia, jo. Nå. Så lad os se, om vi får noget i den aller sidste pakke. Og lad os se, om vi kan få noget Last Pack Magic. Oh, shit, jeg kommer til at se kodekortet, men det er i hvert fald hvidt. Er det ikke 4 til front? Jo, det er 4 til front. 1, 2, 3, 4 til front. Water. Hitmonop, Zubat, Magmacrow, Tailio, Uber, Dedenne, Piggy Peck, Choodle og Mælk. Åh, Betale V har allerede ved Maxon. Det er virkelig godt. Okay, så hopper jeg over og ser, hvad for nogle pulser vi fik. Så. Okay, Obetelle V selvfølgelig. Hov, Rocket Zapdos. Kaleo, og så Samacenta V. Og Venusaur. Og så den her, det er nok den. Det er helt sikkert den, jeg er blevet allermest glad for. Den er bare så fed. Altså, jeg elsker den. Mega fed. Så med regnbue der. Den elsker jeg. Nå. Så den der. Mimikyu, det er også den, jeg allerbedst kunne lide. Nå. Tak fordi I så med. Det var det. Nå. Ses i næste video. Hej hej.